I denne lille video vil jeg prøve at forklare forskellen på udgifter, udbetalinger og omkostninger. Hvis vi forestiller os, at en virksomhed køber en vare, en produktionsfacilitet, og køber denne for 20.000 kroner. Det her taler vi om en produktion, om en produktionsvirksomhed, køber en produktionsfacilitet for 20.000 kroner. Så siger vi, at virksomheden betaler for den i april, men udgiften til varen, altså til produktionsfaciliteten, den falder i februar, fordi det er på det tidspunkt, de anskaffer sig produktionsfaciliteten. Så ser vi på udbetalingen. Det er det tidspunkt, virksomheden betaler for den. Det er så i april. Det vil sige, at virksomheden køber varen på et tidspunkt, men betaler for den senere. Det er samme princip, som hvis du køber et fjernsyn hos Lisi. Du køber det på et tidspunkt, du betaler for det senere. Så er der virksomhedens omkostninger. Virksomhedens omkostninger, det er det tidspunkt, hvor virksomheden har omkostninger i forbindelse med, at de bruger produktionsfaciliteten. Det er på det tidspunkt, hvor de tager den i brug. Her kan vi se, at virksomheden har omkostninger i forbindelse med den i marts og i maj. Altså det er på de tidspunkter, hvor at virksomheden benytter sig af denne vare.